Hej alle sammen. Det her det er en Ask Me video ting vi laver for første gang. Vi har nogle spørgsmål her. Og det første er, hvor gammel er du? Jeg er 14 år, og jeg er fødselsdag 16. maj. Yes, og så er mit navn. Så hvad hedder du? Jeg hedder Katrine Nørgaard Terp Madsen. Yes. Du læser og så, hvorfor laver du videoer? Jeg synes det er rigtig, rigtig sjovt. Ja. Jeg synes det er sjovt, og jeg kan godt lide at lave videoer. Jeg gør virkelig fantastisk svært. Jeg laver video, fordi du hader det. Ja. Det er lidt sjovt. Og sådan der. Hvad er din yndlingskage? Ja. Det er et rigtig godt spørgsmål. Men jeg tror det er banankage eller citronkage. Men gælder cupcake? Er det også en slags kage? Cupcake. Ja, cupcake. Er det? Det er det. Ja. Eller cupcakes. Agnes cupcakes, det smager magnifikt. Gå ned og køb Agnes cupcakes. Ja. Er du jomfru? Yes, sir. I stjernetegn? Nej. Ja, jeg er tyr i stjernetegn. Hvad er dit yndlingsdyr, og hvorfor? En løve. Fordi det minder mig sådan lidt om mig selv. Det er sådan rigtig søde. Men så er de sådan rigtig farlige sådan. Altså sådan søde udenpå? Ja, søde på, så er de bare sådan fucked up i hovedet. Sådan er de som mig. Hihi. Jeg synes det her det er helt fucked up. Ja. Jamen, hvad skal du så i sommerferien? Eller efterårsferien? Sommerferien? Ja, det er lang tid til, men ja. Jeg skal til Malta. Det bliver sjovt, fordi at der er strand og varme og palmer og kokosnødder i bikini. Ja. Og fyre. Og restauranter. Hvor bor du? I København. Kronprinsessegade. Vi siger det ikke til dig. Yes, og det tror jeg, det var det. Undskyld, jeg er lidt fucked up. Jeg har ikke sovet i 3 dage. Ja. Lampe! Hej igen. Vi glemte lige at sige, at hvis du har nogle spørgsmål, som ikke lige nåede at stille første omgang, så er I meget velkommen til at skrive det ned i kommentar. Der. Ja. Og hvis I vil have mig til at lave sådan en challenge ting, sådan noget æde noget kanel eller drikke noget mælk eller sådan noget, så bræk du op. Det er der nogen der gør. Jeg siger det bare super fedt. Det er skide fedt. Så skriver I det bare. Det vil fucking være mere. Er det med videoer? Ja. Det er rigtigt. Hvis jeg ikke har nogle idéer. Nej, hvis jeg har nogle idéer til nogle videoer, jeg skal lave, så kan I bare lige skrive dem ned i kommentaren igen. Eller på en mail. Nej. Jeg laver en ny mail, fordi min mail har et pinligt navn, okay? Jeg laver en ny. Peace out. Hvis I finder på den sjov ting, vi gør, når vi stopper en blok. Her. Nej. Hvordan gør vi? Er I klar? Klar? Er I klar til noget vildt? Okay. Lave lampe. Stop videoen.